Wow, jeg forventer, at dit spyd, det flyver. Okay, mine hænder, de sidder fast. Fuck, fuck, jeg kan ikke blive ved mine hænder længere. Fuck, gik jeg over. Mine hænder, de sidder sådan. Åh, sådan der. Jeg har lige startet til ting. What? Jeg vandt? Nå, er det nyt spil nu, eller hvad? Åh, det her er fucking griner. Nå, okay. Holy fuck. Jeg elsker mig at få en vikinghjelm på, når jeg er gang. Det er også noget, der er nogen tøj på. Okay. Okay, hvad skal jeg få den her gang? Jeg skal have to spyd. To spyd? Okay. Jeg tager to sværre. Hvem er... Fuck Toby. Han skal søge stik, vi laver privat. Fuck ham. Ah, han fik mig også. Han går bare og nakker og sådan fucking kold. Det er mig ikke, så nu. Der er game modes, hvor man skal bevæge sig, det synes jeg, det er det. Victor, hvordan skal du bare lave med 4? Jeg drev plus. Victor, prøv lige at se, du kan se det på min stream, hvordan det ser ud. Okay, prøv lige at vise dig, så går vi lige hen og nakker Toby. Bare team op om Toby. Jeg kan ikke gøre noget. Åh, oh, okay, team, jeg kan ikke gøre, hvordan Toby ser ud. Det må være ham der, han er forholdsvis slået til for våben også. Okay, hvordan var det? Sådan der. Okay. Har jeg fat i den? Ja, jeg er fat i den. Okay. Følger at dræbe Toby. Hvorfor blev våben af? Hvor blev mit våben af? Kan man ikke lukke key i vejen til min? Det er mig, der prøver at dræbe ham lige nu, men mit våben det går ikke godt. Mit våben det går lidt amok. Kan du ikke... Okay. Jeg kan ikke skade ham, tror jeg. Dude, du går ind foran. Okay, jeg går væk. Fik jeg ham. Død til spids. Okay, fint. Okay, så tager vi stille rullen nu. Exit, du skal lige have... Jeg skal lige have spyd med jer. Prøv at kigge på min hånd. Fucking der var fuckfinger, og så den der med fingeren. Men... Okay, yes for peace. Jeg er ikke klar endnu. Vi ser min hånd. Nå, hvad skal vi prøve at have våben? Jeg vil have det svært. Kan vi vide, om det er nemmere, hvis man croucher? Det gjorde han stod, han crouchede jo. Okay, det var altså bare overhovedet ikke nemmere at crouch. What the fuck? Nu er sværene så bare af helvede til. Åh, skal lige være på, ikke dør til sværene. Og nå, man. Okay, jeg prøver at gå herover. Der er bare... Okay, prøver vi igen. Hvorfor har jeg én finger, der strider? Er du der, der prøver at få fat i sværdet endnu? Hvor er Jesper? Nej! Se mig, mand! Hvordan kunne du døde til Kanan? Nej, ah, gå væk! Nej! Jeg så stå op på, men... Hvor sådan en fucking monster efter? Hvad fanden er det, du laver? Jeg
en blade står. Nej, hvor er det ikke det, mand? Hvor er det dumt? Hvor er det dumt, det her spil? Okay. Nå, okay, vi finder den nye. Nu skal vi prøve en ny game mode. Artillery battle. Er det den næste, eller hvad? Jamen, vi tager bare forbundet af. Er det ikke Mexican standoff nu? Det er bare at tage forbundet af og begynde at køre op. Jo, okay, kan godt. Mexican standoff. Jeg laver en. Ja. Crazy. Den hedder Lasse er sød. Den er op nu. Ja. Okay. Okay, vi er bare i gang, eller hvad? Oh nej, nej! Nej, jeg sidder fast. Nej, nej, vi skal sidde og lade. Giv mig min hånd. Hvordan lader man dem? Hvordan trækker man revolver, eller trækker man løbet? Ej, jeg fik noget! Det her, det er bare sådan, at du skal få skal okay. Presse den der ud, så du kan putte en kugle i. Ja, det ser jo også i går. Skal den også spille herinde? Vi spiller herinde simulator. Jeg streamer det, hvis du vil se hvad. Hvordan tager man den der ud? Er det oppe i toppen, eller hvad? Jeg kan ikke vælge de andre kugler. Jeg kan ikke nå de andre kugler. Kan du nå det? Jeg kan vælge de kugler. Hvordan poster min kugle? Kæft, du lover til at poppe din cannon. Hvordan fanden var det der? Cannon, må du godt hack på den der måde? Hvor er dåsen? Hvad fanden? Fuck. Hvor fanden? Jeg kan bevæge mig. Du har mistet din hånd. Hvad fanden? Hvordan fanden? Nu har jeg taget den der ned. Hvor fanden er min hånd blevet af? Jeg har kun en hånd nu. Hvordan skal jeg gøre det hele med en hånd? Din ene hånd, den er fucking fucket væk. Det er din pistol, Leffy. Det er hvad man prøver for at snyde. Jeg snyder ikke. Bare sidder og skubber alle andre, så er fucking patroner væk. Hvordan fanden tager man den der ned? Okay, kan vi bare tage en ny game op? Det er lidt for svært for os, åbenbart. Vi kan blive sådan. Vi har en vis start. Okay. En vis. Vi havde den. Okay. Vi må ikke fuck med andres patroner, det er fucking noget. Vores hænder sidder bare fast i hinanden. 13 timer senere sidder jeg i stedet og spiller det. Okay, så prøver vi igen. Oh, hvad? Min fald. Hvad? Ja. Kom her. Daddy. Det er mig, der sidder over for Kenny og Gerlach. Ja. Oh my god, hvad der er? Hvorfor kan jeg få fat i dem? Hvordan hiver man den her fucker ud, altså? Hvad laver du, Lasse? Jo, hvad kunne det her, mand? Lasse, du har nu en skud i jo. Lasse, du har en skud. Hvem ved du ikke, det sgu? Hvem er det, der sidder og dæber? Hvem er for højre for kænden? Hvem er det, der prøver at skyde mig lige nu? Skal jeg lige hjælpe dig lidt her? Jo, tak, bare lige hold den der, det er fint. Hallo, jeg kan godt knæbe mig der, hvis du er. Du plukker min gun, mand. Prøv lige at komme ind der, prøv lige at komme. Hallo, okay, prøv lige, hvordan tager man den der fucking... Jeg har ingen idé. Hvordan tager man nydrolle? Jeg ser bare fucking og... Fuck mig, flyt min fucking pistol tilbage, mand! Jeg er sådan syg. Nej, jeg kan godt lide Kenny, hvor har vi så sjovt med at sidde og fuck med andre. Jeg tror, jeg droppede min op, fordi jeg kom til at lade den. Jeg fik en follow. Tak. Ej, hvordan skubber du den ud? Det er... Bare lidt svar nu. Skal du ikke bare flække den? Helt på fat, den fucking kugle. Det er fucking svært at få fat i kuglerne. Skal man bare flække den, eller hvad? Jeg kom til at lade min, så jeg kan ikke gøre noget. Works. Skal man flikke den, eller hvad? Er I helt nye? Jeg sidder ikke engang og spiller det. Vi er lige købt det nu her. Vi har spillet det, hvad i... Jeg kan ikke min, fordi... Vi har spillet det i en time i alt. Jeg kan ikke gøre det ved min, fordi jeg kom til at lade den, så jeg kan ikke undgå. Jeg har aldrig nogensinde spillet det. Ja, det er fucking svært. Det var bare lukket. Fat i de her kugler her, mand. Jeg skal whip den ud, jo. Men kan man hurtigt tage fat i kuglerne? Spillet var rigged fra starten, boys. Jamen, kan man hurtigt få fat i dem? Jeg ved det ikke, jeg prøver også ihærdigt. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre at få fat i kuglerne. Nej, nu falder jeg ind på
gulvet. Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg har den perfekte måde at dræbe hinanden på. Jeg begynder at gå under træk vejret. Ved du hvad? Jeg har en rigtig måde at dræbe folk på, hvis der. Kom væk med hvem er Exe, kom væk med dig. Jeg kan ikke gøre noget, jeg kommer til at lave min. Gå væk, venter. Gå væk. Den virker ikke mere. Væk. Den er i stykker. Væk. Pistol land. Prøv at kigge til højre for dig. Nede på gulvet, der ligger min pistol. jeg har en kugle nu. Fuck. Nord. Saboterer om. Jeg prøver. Det er så tæt på. Og kig op og Kane skud. Kane var tæt på stolen med tænden væk, jo. Det er det, jeg prøvede på. Gå og gør lige en Kane her. Nej. Oh, der er pistol hernede. Hvilken pistol er det? Jeg tror, det er min. Ja, det tror jeg. Du kommer til at lukke den. Ja, du skal ikke lade den fra starten, så virker den ikke. Kom ind. Du må tage kuglen fra dig. Den her dag er fandme kød. I lukker den ind. Jeg må tage kuglen fra ham. Er I Jesper? Hvad er det kuglen? Ja. Kan du lige kaste min pistol herover igen? Jeg kan ikke få... Der saboterer mig fuldstændig. Jeg kan ikke få fat i din pistol. Men jeg har den måske. Jeg har titlet. Fucking skrig af. Skrig. Jeg har den. Der var lige en tidsmand der. Du har da ikke fat i pistolen. Det kan vi ikke. Kaster det hele. Hvis det er så bare vildt starten. Kan vi tage det her game mode i stedet for det her? Fuck, vi tager den game. Vi tager godt ikke. Hvad er den næste så? Vi tager bare det. Det er karting. Karting, okay. Trade server, så hedder den. Åh, der er mange. Canyon, var. Og vi kan... Åh, det er Mario Kart, gutter. Er det Mario Kart? Nej, det er Mario Kart! Ready up? Okay, hvad gør vi her? Hvordan kører man? Hvordan kører du? Hvordan kører I frem? Ja, altså, jeg kan kun Nej, okay, tilbage. Hvordan kører man frem her? Og hen. Nej. Kan vi lige restarte? Jeg kører det væk nu. Hvordan kører man frem her? Der er ingen gas. Kan vi lige restarte? Nogen af jer fundet ud af, hvordan man kørte? Nej, det kørte bare sig selv med mig. Hvordan gasser du? Hallo? Fuck, skal jeg lade, mand? Hvem er der kører så stærkt? Hvordan kører så stærkt? Jeg ved det ikke. Det er falsk. Hvordan kører så stærkt? Jeg ved det ikke. Jeg kører bare. Det er mig, eller hvad? Okay, jeg får fart på nu. Jeg har fundet... Nej, hvor er det svært! Hvordan går man? Hvordan kører du, Ralle?
Hvordan styrer man den ordentligt? Det tror jeg ikke du kan. Jeg tror ikke du kan styre den ordentligt. Oh my. Oh, man kan gøre det. Fuck, man kan gøre det. Fuck. Hvad er der, det her? Fuck, det er sådan en ting. Jeg er grøn. Jeg synes ikke, hvordan man drejer over det. Kan du heller ikke, ikke se. Jeg kører bare en cirkel lige nu i mål for et modstart. Kan vi ikke lide... Jeg synes faktisk, jeg har godt styr på det her. Jeg kan ikke lide det her, det er ikke sjovt. Ja, det er du ikke vinder. Det er ikke finde ud af det. Hvor fanden har man kørt et land, mand? Jeg synes ikke, vi ikke gider til for et land nu. Jeg var på den der bakke. Jamen, så er du ikke særlig langt, men jeg er langt foran dig. Fuck, det er svært det her. Der er ikke mere benzin, eller hvad? Jo, du skal bare huske, at du kører den fremad. Ja, nej. Hvad, skal vi tage næste game, hvor det ikke skider ikke den her? Åh, oh, jeg vinder nu, boys. Det er simpelthen umuligt, eller hvad? Jeg har styr på den nu. Det har jeg godt nok ikke. Kan I se min time up? Det er fandme interessant at streame, hvor jeg ser Kenneth være out of bounds. Kan man se andre sider, eller hvad? Ja. Ja. 3 minutter og sigter. Jeg kører lige et lap. Der kan ikke finde ud af det. Jeg prøver at få fat i rattet, men min karakter gider ikke tage fat i rattet. Præcis. Den gør at tage fat i den ene side, så kører der bare rundt i en cirkel i starten. Jamen jeg prøver at tage fat i midten, så man kan køre rattet fra side til side, men det gider den ikke. Nej. Fuck, hvor langt er den lap her? Min hånd er også sådan, at nu gider den komme fri. Ja, jeg er sgu da langt forbi. Hvad, nu har I været igennem. Vi tager næste game mode. I did this. Nu har I to været igennem. Hvad er næste game mode? Det er Jenga. Jenga? Det er det der Jenga. Fucking lort, der var sådan der spiller det der, hvor en trætårn, hvor man skal fjerne en brik i gang. Det bliver sjovt. Okay, er I klar? Om ikke skal bevæge sig, lort at pick. Om ikke skal bevæge sig. Oh my god, min hælde skal væk. Okay, hvem starter? Skal jeg starte? Hvem er det, der lige går i gang? Jeg fik to brækker ud. Nå, okay, det kører op igen. Oh. På lige grøn trøje, på lige fjern hende fucking ender på min anden sæk, mand. Nå, det er mig, eller hvad? Okay. Det ved jeg ikke. Den anden hånd der. Og den anden, jamen den gør, den tager vi lige herover. To sæk. Hvem er det, der rører ved? Er det rører du ved hans ansigt, eller hvad? Ja! Ja, prøv lige ring! Jeg hæver lige den der ud! Og den, ej, du gør ikke, den hænger stadig! Gør den det? Ja! Ja. Ikke set, okay. Den hænger lige igen! Okay,
Jeg prøver at tage den for dig, Ralle. Den kommer der. Din hånd er i vejen, Lasse. Din hånd er i vejen, mand. Jamen, den er nede, den er nede. Okay. Er det mig, eller hvad? Ja, så er det jeres tur. Easy. Hvordan ændrer man pas? Hvordan kigger man op? Stop med at gøre det på den anden side. The mouse wheel. Mouse wheel. Tryk. Okay. Nej, Daniel er tårnet. Hvem med grøn trøje? Red det! Okay, det bliver meget rigtig kæreste. Skal vi gå videre til næste, eller hvad? Eller hvad? Ja, næste game mode. Næste game mode. Jeg ødelægger lige hele tårnet. Gunfighter hedder det. Gunfighter. Jeg glemmer, at vi skal fiske. Det bliver fucking sjovt. Gunfighter og grenade spam, det er fucking sjovt. Hov, nu kommer du til at trykke play. Multiplayer. Det hedder hej. Gunfighter, list of servers. Ja, det er den eneste, der er, så det giver mig sig selv. What? Oh my god. Okay, vi starter hurtigt, Ralle. Der er kun to, det er 2-2. Det er 1-1. Nå, okay, så. Bare ud igen. Det er bare en vild vest. Spam. Ja. Det er sådan noget, hvor man står for en anden og skal unsheet sin gen. Ja, det kommer aldrig til at ske. Laver du server igen, Ralle? Ja, jeg har den lavet nu. Lord. Den er fucking syg, den er. Den siger not found. Hukken. Nej, jeg kan godt join direct connection. Det er fucking sygt. Det her, der skal I tage en granat, så skal I pull pinden. Åbne the box. Den. Hvordan fanden skal I åbne boksen? Ja, I skal fjerne hængserne. Hva? Hav. Kan man, hav. Kan man bevæge sig? Nå, det kan du kan ikke man gå tilbage? Nej, det kan man ikke engang. Den er åben. I skal bare tage fat ned under den. Skub den op. Mig der er sådan en kode på. Bare forhold dig ned, så kan I skubbe den op. Ser hun også i går. Ja. Oj, kan man skubbe den? Kan man skubbe den helt op? Ja, sådan der. Okay. Hov, nu får jeg ødelagt min hånd. Det er fucking svært at kaste granater, for det så ved det. Man skal sådan støde den, ligesom sådan en kugle støder. Okay. Hvordan? Hvis jeg taber den granat her nu, så tilder jeg. Okay, jeg har den op. Okay, ligger vi lige her. Okay. Jeg skal forklare til at vide, men den første, der pinder, åbner pinden med granaten, eller med at dræbe sig selv, fordi jeg ikke når at kaste granaten. Ja, jamen, det skal nok ske. Nej! Få mig hånden dernede, what? Jeg tager granaten på gulvet. Jeg kaster lige en granat, og slår over mig. Jeg var ikke særlig langt. Man, fuck, har du fået hånden dernede, mand? Ja. Hvad? Ja, okay, det synes jeg ikke ret svært. Jeg har fældig den anden granat nu. Forlad, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for den er faktisk forholdsvært anden gang. Hvordan fuck åbner man den? Altså, jeg vender hånden rundt, når jeg gør det. Jamen, tager du fat i den eller noget? Nej. Du skubber bare op, ikke? Jo. Hvordan får man hånden derind? Ned? Noget? Oh my god, okay. Jeg kunne i første hug sådan der, nu kom den. Prøv at kigge på streamen, hvordan jeg har gjort der, hvis det er. Oh. Okay, jeg har fingeren inde i pinden nu. Man skal være fucking hurtig til at skrive, når man er i pinden. Kom nu af. Jeg kan ikke engang få min hånd dernede, altså. Hvad er der galt? Hun brækker hånden. Kom. Ja, det var. Hvor klar man ikke, hvordan man åbner den der? Jeg har ikke åbnet den endnu. Fuck, den er så svær at kaste. Det er hvordan fuck åbner du det her, Ralle? Hvad sker der her? Der flyver en eller anden kasse rundt, mand. Nej, please. Få hånden ned til kanten af kassen, og så bare skub. Please nej. Den ligger stadigvæk. Jeg tror lige, jeg har tabt. Jeg ved ikke rigtig mere på gulvet. Den hånd hænger fast inde i kassen nu. Det går ikke helt. Er der ikke nogen af, der har fået den åbnet endnu? Jo. Nej. Jo. Jeg har haft to granater. Den ene, som er på gulvet. Den ene ligger. Hvis du kigger på stream, ikke? Min så. Den ligger der eller andet. Hvis min kæreste gider, stop dem! Hvordan der? Og den... Sådan der. Ned igen. Så er vi færdigt. Indtager med den der ting, der er granaten.
Jeg kommer aldrig til at få fat i den pind her. Hvad fanden er den der? Den skal man vel tage med den? Ja, fucking... Ej, jeg tilter så hårdt det nu. Er den næste, eller hvad? Jeg er klar. Nej! Jeg kan ikke åbne lortet. Ser du det her, Rolle? Nej, til en skid. Okay, prøv lige at løfte lidt op, så kan være, jeg kan se lidt bedre måske. Sådan der, okay. Jamen så tag den der granatsting der af med den anden hånd, eller? Ja. Hvordan kaster man så? Vi kan slippe på den. Jeg kan slippe på den. Ja. Jeg tror ikke jeg kan få den ud sådan her. Ja. Jeg ved, hvis jeg vender hånden rundt, og så gør sådan her i stedet for. Åh, oh, det her hjælper lidt. Tror jeg. Nej, det gjorde det så ikke, fordi nu Hvordan går det? Jeg prøver... Ja. Det her med at få pinden ud, det er fucking svært. Det er svært at åbne kassen, altså. Jeg synes, det er at få pinden ud af. Nej, jeg har bøvlet med at åbne den pille, siden jeg gik suicide. Jeg har ikke fået pinden ud siden. Hvem har du gjort det, den ikke kast der? Nej! Spring en vink! What did you just throw? Var det dig, der lavede det der, Lasse? Ja! Åh, du var den på mig. Holy shit. Kan du smække tæt? Det var det med tæt på. Nu ved jeg, hvordan man gør. Jeg kan ikke... Hvordan har jeg... du åbnet kassen? Der har jeg dakket kænen. Tag nu den fucking granat. Åbn nu kassen! Jeg prøver simpelthen ikke at vælge en granat rundt sådan her. Det er utroligt at åbne kassen, Jesper. Det er fucking nemt. Det er virkelig, virkelig utroligt. Har du din anden hånd om på dig blokeret? Nej. Lad være med at prøve at stikke fingrene ned under Jesper, bare putte hele hånden på. Men skal jeg bare dreje nogen sådan? Ja. Så tage hånden ned, og så bare skub op. Fuck det lidt. Jeg kan se dig på mega long range, jeg står bag pænen. Okay, efter lige på. Nu sidder der, du ved at åbne den der, var du ikke? Jo, godt. Hvad er nemmest det? Og så trækker du bare frem med musen. Kan du se? Nej, fik jeg fat? Nej, kom nu. Kom nu. Nej, fik jeg den ud? Nej. Nu skal jeg i arm længere ned. Skal jeg, eller hvad? Så prøv at bruge den anden arm. Din anden arm, den er allerede rimelig langt nede. Lavede jeg lige sådan en perfect kast lige før, så den er ikke... Brug den anden arm, med. Hvordan er det nemt at få den her lortepinde ud? Jeg synes ikke det var så svært at kaste en granat, jeg fucking var imiteret, altså. Nemmest er at få pinden ud, det er at få fingeren fra den anden hånd ind, og så sådan bare twist et håndled med højre klik. Bare sådan stik tommelfingeren ind med den anden hånd, så twist håndledet. Så skal du skynde dig at skifte arm, så støde den afsted. Men hånden gider jeg ikke så stille. Den bevæger sig hele tiden. Jesper, det er sygt det der, du ikke kan gå om gassen. Sådan her. Er du klar? Er du klar, Ralle? Ja. Er du klar? Jeg tror... Nej, det... Jeg kigger lige over på kænen lige nu. Er I klar? Jeg kunne se... Nej! Må jeg se selv nu? Så tager man granaten ned i kassen. Jeg tilder! Noget, jeg ikke kan spectate for jeres POV. Og se den nade der før, mand. Ej, det var godt. Jeg tror godt, du kastede, det var mega puck. Ja, det var lige det. Åh, jeg havde den. Ja. Åh, okay.
Jesper er med i spillet. Nej, den er frygten for langt! Oh my god! Man er så god til at kaste, what the fuck? Jeg forstår, jeg kan ikke pille den her lortepinde ud. Hvordan gør du, Erik, med at pille pinden ud? Det siger han ikke. Ej, hold nu kæft. Skal da vinde, mand? Hold nu kæft, mand. Du har en greje tilbage, altså. Nej, kom lige foran mig. Så lukker den bare kassen, mand. Kom væk. Nej! Again! Du er okay, gør det ikke? Okay. Så prøver vi igen. Jeg har ikke flere granater, så kan jeg lige så godt dab. Så jeg sprang bare mig selv. Så er det nu. Nej, der fucker jeg op. Ja. Du er mega langt sådan der. For mig. Jeg kan se ham nu. Prøv at se min arm, Jesper. Prøv at kigge. Oh my god. Jeg kan jo ikke hive den ud. Det er nemt med den anden hånd. Det lyder så pervers det her, altså. Okay, sådan er det. Og så når du får fingeren ind med den anden hånd, så twister du bare håndet med højre klik. Prøv at kigge over på mig, Jesper. Signe, er du klar? Laver du sten, sagt papir? Ja. Jeg tror, jeg gukker min hånd, mand. Hallo, Exa. Hallo. Hvordan? Hallo. Så kaster jeg på mig. Du rører i gryden, altså. Okay. The dream. Har man kun 3 granater, er det ikke? Der er ikke ekstra. Oh my fucking god, det er svært at få... Jeg ønsker, at jeg kunne se dit POV, altså. Ja, fordi jeg er virkelig tæt på. Skal lige have lidt ned. Og fingeren ind med den anden hånd. Ja. Man luk den her igen. Og så bare sådan twist dit hånd ned med højre klik der. Så sådan flip den af. Og så skift hånd igen for at kaste. Jeg har heller selv ikke. Jamen, hvis du er blevet bandet igen, fordi jeg står her, eller? Det kan du ikke se. Det kan du ikke se herovre fra. Gør sådan her ind foran mit ansigt og lave et skæg. Så hånden skal den vej der. Så bare ind her. Kan vi vide, om det er nemmere at gøre? Kan man ikke gøre sådan her? For helvede. Nu skal jeg snart videre til næste game mode. Jeg har fingeren i den nu. Nu skal jeg bare... Okay, stærk op. Hvis du holder den normalt, ikke? Så bare ryst den helt vildt, og så ryger den af. Ryst den helt vildt. Kast det over, kast det, det springer hånden på dig. Jeg synes ikke, det falder af. Du skal bare, hvis du fjern den anden hånd. Okay, fjern den anden hånd, Kane. Lige på din stream. Fjern den anden hånd, og så tager du den der, og så fyrer den bare til side din mus frem og tilbage. Det gør jeg også lige nu. Den røger af hver gang med mig. Bare højre klik din finger der. Du skal ikke gøre sådan der, du skal tage den. Vi kan gøre det, der siger du ikke, bare se pind, der ryger ud. Easy win. Skal vi lige have en til af det her, eller hvad? Ja. Yeah. Ja, okay, nu vil jeg også gerne prøve det der. Jeg får den lagt skille ud med min nabo, tror jeg. Se om jeg kan få åbnet den. Har I allerede åbnet den, eller hvad? Du er tæt på det. Jeg har åbnet den. Kom nu, hvorfor gider den ikke komme op nu? Kom nu, åbn nu, tak. Ja, min hånd den går igennem låget. Damn, det gør noget lige før. Jeg har åbnet, boys, let's go. Ja, min bucket og min hånd, hvad fanden sker der? Ja, det må åbne min.
Okay, nu fucker min helt op. Han den går tilbage automatisk, altså what? Oh my god, det bliver koger jeg over lige nu, fordi det bugger lortet. Det virker sgu ikke det her. Få nu af. Oj, Nej, hvad? Hva? Nej. Fuck, det var sygt kastet. For lige at... Jeg var ved at få min op og klare til kast. Jeg kan synes ikke åbne kast. Det kan ikke åbne. Synes den gider ikke. Fuck, hvor var det sygt. Yes. Der er en eller anden, der er virkelig tæt på åben nu. Det er dig, Lasse. Nej, det er dig, ikke hende. Ja, jeg fik dem der. Nu kan jeg endelig dampe af en lortebok. Okay. Du skal jo først tage den der fucking ting der af. Jeg skal lige have fjernet min indhånd. Nej, du skal ikke. Jamen, den gider, jeg synes, det går åben. Du skal bare prøve at skubbe op, og så hvis du får fingeren ind, så skal du skubbe musen frem, så du stikker armen ind i kassen, og så bare skubbe den op. Står du bare og laver håndtag, eller hvad, Ralle? Prøv at få den af, mand. Nej, tager vi den. Ikke det. Eller ikke... Kom nu. Vend din hånd rundt, Lasse. Det var det, jeg gjorde. Den er op, den er op. Den, jamen, den anden vej, den normale vej der. Det var den, jeg havde. Og så skubbede jeg bare ind mod den, da jeg kørte hånden opad. Og så skal du se, om du kan få fingrene ind under den, og så bare skubbe hånden fremad, når du har dem ind under. Det er bare, fingrene den går bare over. Nej, det kunne man ikke. Jeg kunne selvfølgelig skifte hånd her. Min hånd bugger nu. Nej, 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 nej. Jeg dør. Ses. Kom nu, giv nu. Jeg er ikke en fucking kåb. Okay, jeg bruger den anden. Men hvor fanden var der to, der sprang? Så vinder Lasse igen på en. Ja. Okay, vi tager næste game mode nu. Næste. Ja. Det er fishing. Hvad er næste? Er det fishing eller hvad? Mm. Nej, fishing. Jeg tror, det er fishing. Det er jo fisk nu. Sådan noget. Så er der noget fishing. Vi skal ro. Oh nej. Nej, oh nej. Oh nej. Nej, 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 jeg ved ikke, jeg smidt fisk. Åh, der er pøller, mand! Det er ikke pøller. Nå, nej, det er det ikke engang. Jeg bliver så lige hullet. Det er ikke pøller, mand. Uheldigt. Jeg tror ikke, man kan ro det her. Kan man nå det ud til? Kan man ikke, vel? Nej. Den her fiskestang, den er nok svær. Min fiskestang, den er røget ned nu. Jeg kan ikke nå den nu. Nu er det vist langt, at jeg ikke kan nå til fiskestang. Jeg har allerede bait på, mand. Let's go. Gane, mand. Hvad er den sidder derovre? Ikke en kan nå fisk. Jeg kan heller ikke nå fisk. Hvad fuck har du fået bait på, eller? Det er fucking tæt på, jeg havde. Så mistede jeg den, der ligger nede i båden. Jeg kan ikke få en ny, altså. Det er den største mail om det der. Det er fucking ulækkert. Det er pøller, man. Kan man ikke gøre mig sådan? Jeg synes ikke, jeg kan. Jeg kan ikke fat i en af de der orme. Og... Du gik over mig nu. Hvad så? Hvad laver han? Han har taget den ned som diller. Hvordan fik du fat i en? Han har strengtøjet den nødvendig, så var den morgen. Jeg prøvede... Okay, skal vi lige restart igen, eller hvad? Ja. Skal jeg lige se godt?
Nu faldt min fiskestang af igen, jeg tilter. Kan vi tage en anden gemme, eller hvad? Den er ikke ud til. Ja, lad os tage noget andet. Det her er fucking kaldt. Nej. Jeg har den. Fuck det. Det er fast food nu. Jeg glæder mig. Ja, jeg hopper på side. Jeg venter på jer. Jeg skal lige prøve den her horror mode på et eller andet tidspunkt. Hvad var det, du sagde? Det fast food? Jeg har lavet en. Hurtig mad. Yo, what up, my bro? Nå, du skal spise. Hvad er det? Og se den der kat, der ligger derovre til højre. Det kan jeg ikke se. Der er en, der er i vejen. Hvem er det, der sidder til venstre for mig? Er det dig, Ralle? Jeg har pizza i hånden allerede. Hvordan neder man det? Altså, man skulle æde det, ikke? Jo. Men der er... Her, æd min pizza. Her. Værsgo, du kan få min stykke pizza her. Værsgo. Du skal lige fuck af. Værsgo, æd min pizza. Giv mig et stykke for helvede, mand. Skal du have et stykke? Værsgo, her. Æd. Ja, jeg tager lige, okay? Her. Ja, værsgo. Er du klar? Her. What the? Jeg havde den lige i munden, som lige før-agtig. Den vendte skærmen rundt. Hold kæft, den er god. Hvad fuck er det her for noget lort? Jeg tager noget brød her, hvis jeg kan. Madgrig. Madgrig, jeg hælder brød. Her, er du klar? Nu får du din lige skallen. Der er noget råste stykke pizza på det overvej. Holder bare form. Jeg smed min pizza. Hvor var katten henne? Hvorfor er det, jeg holder den her pizza som... Jeg kan ikke se den på grund af eksevand. Min arm er bugt. Jeg kigger bagud lige nu. Jeg holder den som pistol. Ja. Jeg kan se mine main boobs. Hvem skal skydes, mand? Nej, gælen, man udlægger altid alt ting, mand. Hvad? Du ser det screenshot der. Hvad fuck? Jeg kan ikke gøre noget. Må se, hvad er det? Ja, er du klar til at tage den? Ja. Er du klar her? Nej, jeg kan bare tage det her ned. Grib. Flyvemaskinen kommer. Tag den så. Kom nu, jeg har fat i det. Ja, det er skuffet, gutter. Næsten. Men fandt I ud af, hvordan man spiste egentlig? Næh. Nej, men jeg så på et tidspunkt på SodaStream, der så at jeg knækkede sig i den der sådan. Skal vi ikke spille bomb i stedet for? Fuck chess og check også, det er sådan noget, så ødelægger man det hele på et sekund. Ja, vi skal prøve det alligevel. Bomb, jeg går... Nej, det er det der, hvor vi skal defuse en bombe. Vi kan lige gøre til det der chessen check, hvad? Skal vi ikke det? Okay, men så lad os det. Okay. Hvis ikke er et to-mandsspil, selvfølgelig kun. Ja, laver det. Det er to-mands. To-mands, det gør vi ikke. Så tager vi tager bombe, så vi skal defuse. Bomb, det er også to-mands. Det er vores defuse. Så tager vi billiard. Det er garanteret kun 2-mands. Det er også 2-mands. Battle Royale. Det er 8-mands. Har du lavet en rolle? Ja. Jeg gælder, hvor det er den, der hedder Battle Pig Fist. Oh my god. Det er, hvor vi skal gå. Jamen, det virker ikke for mig. Bilder! Jeg går bare som sådan en zombie, mand. Åh, jeg har en bygd. Hva? Har du noget for et våben? Ja. Jeg tror, jeg får det exit. Der er lidt så stille her i hvert fald. Ja, nu sidder jeg ned. Hvad fanden er det? Jeg har også fået et lykse her. Hvordan fanden tager den? Ligger den på gulvet? Åh, der er en her. Hvordan nu? Det var den der. Lad os tage med den her. Jeg synes, det er sygt svært at få fat i dem, når de ligger på bordet og sådan noget. Man ikke lave keybinds i den her spil. Men jeg forstår ikke, hvad der er problemet ved dig. Ej. Altså, jeg trykker på scroll, boop, sker ingenting. Det er helt random, om den gør det. Jeg sidder bare og spammer mig, indtil det sker. Jeg tog skade der. Jeg fucking tabte min øks på gulvet. Ud at finde en ny. Hvorfor skulle det lige være den keeper ind til det, altså? Ja. Det fordi min... Nå, okay, der kom den. Hvor er det fordi, den nager den er indstillet til?
på en anden måde. Jeg tror ikke, jeg kan angribe min øks, den måde den vender på. Hvad var det så før? Der er en fucking gøb her. Ikke kom ind i mit hus. Jeg står og prøver at tage en fucking ting herinde. Du holder væk. Jeg ved mig nok, man. Jeg kan ikke gøre noget, man. Åh nej, nu min karakter, den ser baglæns igen. Hvad tænker du? Nå, hvad kaster den pistol af helvede til, så jeg går bare videre til næste ting. Det... Ja, jeg er der. Hørte I, jeg skød to skud? Nej. Jeg prøver at dræbe ikke, så det går ikke så godt, for min økse vender forkert vej. Kan vi vide, hvis jeg gør sådan her? Og så bakker baglæns. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg må nu fucking gå. Nej, nu smider den på gulvet. Fuck. Åh oh, nej. Den der kommer med shank. Lige snu kalorino der guy at the bed. Nej, jeg glemte. Oh my. Hvad er det, jeg laver med armen? Hvorfor kan jeg ikke sprinte? Okay, det kunne man ikke. Er du efter mig, eller hvad? Det er mega uhyggeligt, det her. Du skal ikke vende dig rundt i dig. Fuck, det bliver light spil der, hvis vi to faktisk kan løbe sådan her ja, hele tiden. Jeg begynder at chase med andre. Jeg skal lige se, om jeg kan få lov til at gå igen. Jeg begynder at chase med andre, jeg kan bare høre, at du ikke løber bag mig. Kom væk, Peter. Nu gik du væk. Jeg sigte på mig med et eller andet. Hvem er det der? Okay. Der er også, en... Hey, kom her! Hvad fuck er det? Det er en dolk! Jeg tror, det var en pistol. Hvor du end, mand? Åh, der er en købmand! Ej, jeg kan ikke bevæge mig. Nej! Du havde mig sådan mordermåde. Nej, jeg kom på min øks. Nej, Lasse. Jeg kan ikke sige noget, for min øks står der i vejen. Han spiller en... et horror game. Er I klar her? Den kommer nu. Jeg har en pistol. Men fuck, men jeg skal lige se, min øks er forsvandt. Jeg har en pistol, pas på, lad os skyder. Okay, min øks er oppe i luften. Hallo, what? Jeg har en pistol, pas på, lad os skyder. Der kom en zone. Du er til zonen. Det går Lasse også. Vi skal lige prøve det her igen. Det er for der er en zone? Oh my god. Kan du godt lige at komme ved nemt, når man er en dolly? Jeg tror, der er en pistol. Og så har du bare... Så du bare vendt, så den får dig. Ja, men... Det er den Der er vist nogen, der overtræder det. Nej, det er bare fucking sjovt. Det er fucking sjovt, det spil her. Jeg gemmer det døbt, det her. Jeg kan ikke gå. Nå, hvor er monos her, okay, det her. Jeg må være færdig. Der er ikke noget våben henne. Der er ikke anden måde, man kan skubbe den der. Hvor fanden var det, du fandt en pistol henne sidst? Oh, men kom ind. Jeg har ikke fået nogen våben endnu.
Okay, den er solid nok. Jeg tror, jeg har fået min kill stance. Kom væk med dig, Victor. Kom væk med dig. Kom væk. Kom med dig, mand. Det her, det er mig, man. Det her, det er mit kill stance. Det er høj, høj, høj. Høj, høj, høj. Men er det en lommekniv, du har der, mand? Det er den der dolk. Ja, mand. Kan man godt sprinte? Jeg har ikke fundet noget våben endnu. Hvor fuck er den så langt op i luften? Fuck, fuck, oh man. Tag din knæ, mand. Jeg var ikke klar. Det går lige ned og lægger armen her. Jeg nåede det ikke! Jeg fandt endelig et våben! Jeg har løbet tre huse igennem! Det trænder med at løbe ind i dit blad, eller hvad? Åh, det er no fit, den her! Okay, er det næste game mod? Exit, er du stadigvæk med, eller hvad? Igen. Nej, Exit kan ikke det der. Lad os tage næste. Okay, næste game mod. It's a real battle. Oh, fuck. Ikke sætter stadigvæk med, eller hvad? Fuck Battle Royale, det er sjovt. Den hedder Exe. Jeg er alle der fire. Vi skal det gennemmåde nu, jo. Jamen, det ligger du. Vi hælder en anden dyr, faktisk. Åh, oh, sådan noget lort. Oh my god, hvad? Nå, man skal også bevæge sig det her. Oh my god, nej! Så skal man love... Åh, man skal have en fucking missil i. Eller en granat. Det kommer til at blive gattet af. Jeg får aldrig loadet. Og man skal garanteret have begge hænder på missilen, hvor man kan løfte den. Ej, det gør man så overhovedet ikke. Kan man det, eller hvad? Nej, det kan man ikke. Oh, fuck, man er der med stærk, man bare kan tage sådan en der i en arm. Ja. Det er bare en ordentlig dildo, du løber rundt med, mand. Kom så. Op til Desi. Åh, oh, forkert vej. Så op med sig. Åh, oh, forkert vej. Døj, der er lined op og løft ham derop. Det værste, hvorfor kunne du ikke bare gøre det selv, så den sådan loader sig selv? Også. Det er svært. Nej, jeg tabte den. Nu tabte jeg den på gulvet. Man skal ikke gøre noget andet, vel? For den sådan... For den. Dem er fat hentet inden, tror jeg. Jamen det prøvede jeg på, men så, det sådan, så bliver det sådan dingle slatten dealer, altså du render rundt med. Min den klipper bare igennem røret, ikke? Så kan han bare tænke dig at rulle din ammunition over til de andre, i stedet for at skyde det afsted. Stop.
jeg tabte den. Hvorfor kan jeg ikke få... kan man den hånd? Nej, det kan jeg ikke engang. Okay, kan jeg ikke tage fat i den? Okay, jeg har den her, man, tror jeg. Jeg prøver simpelthen at få fat med begge hænder, men det gider jeg bare ikke. Det gad han godt nok ikke ham der. Jeg overvejer snart bare at rulle ammunitionen hen til de andre. Kan jeg vide, om jeg kan løbe hen til de andre? Åh, det er så tæt på, jeg har den. Kan man ikke jo? Sæt op her. Hvad med der står derovre til højre? Kom så. Så kan du det. Hvad med der står der, gerne vil prøve at putte skud ind i sin kanon? Det er mig. Bare have skuddet ud til kanten, og så begge hænder under, og så bare løft den. Fuck. Jeg tager den lige. Du lægger lige fingre. Jeg træner jo lige, jeg udslager lidt, ja. Jeg skal... altså... Ved du, hvad jeg gør? jeg tror, jeg har et problem nu. Jeg tror, jeg får et problem nu. Hvad så? Ej. Jeg kunne godt prøve at redde det, men det er jo ikke sjovt. Prøv lige en ordentlig gøb, jeg har her. Tag begge hænder under, inden den ruller ud. Det er jo ikke sjovt. Nå, så du vil have, jeg skal gøre og sådan noget, eller... Jeg skal lige prøve at rette dig op. Det er jo fucking svært. Ja, det kan, det kommer ikke til at ske. Er der hun nogen, der har fået lat endnu? Nej. Kan vi ikke bare skifte game mode der, i stedet for det her? Så skal jeg jo ikke skide det her. Den er nødt til at være rullet ned bagved, Kane. Helt ned bagved. Mit spil er crashet. Ja, det gør mit også. Nå, okay. Hvad siger, vi mangler to gamemodes endnu. Så er vi færdige. Vi mangler, hvad hedder det... Du kan flytte kanonen. Ja, det er for drejt. Ja, man kan flytte kanonen, ja. Det er for drejt. Vi mangler Nominus Club og jeg laver bare en Nominus Club. Okay. Har du lavet den? Ja. Er det faggots? Ja, hvad fanden er det, der sidder foran mig i en fucking rigtig trøje? Nej, hvor du grim! Nej, hvor du pisse! Nej! Victor, du kan sgu da også sådan noget på. Victor, de her kjoler og fucking høje hjælp på, men... Hvad er det for noget der? Hvad skal vi? Hvad vi skal? Jeg tror bare, det er sådan noget RP, det her. Jeg tror, man skal gætte, hvem hinanden er, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg har kjole på. Nå. Jeg ser rukker med hovedet. Hvor fungerer mig? Der var lige organ... Hov, jeg kunne tisse med. Afghanistan, ja. Ja, mit spil er lukket lige. Afghanistan, det er sygt. Det er Wolf von AK. Ej, ved du hvad? Jeg tager den bare stadig i window mode. Så hvis jeg ikke sidder og laver den på. Jeg laver en. Den hedder Jihad John. Ej, bare lyd. Skøn den, Victor. Ej, nice der. Okay. Nej, det er, man skal åbne igen, eller hvad? Nej, der kommer på bordet. Ja. Jeg har nakket en i det her. Jeg hader, men jeg skal holde musen i bund hele tiden.
Det skal du heller ikke, når først du har taget fat. Bare fjern de der andre magasiner, der er det. Ikke hørte du det? Nej, hvad så? Jeg fik glat. Jeg kan bare dårligt trække den her tilbage. Hvis jeg laver det blue post om putt, de ved ikke, hvad de skal fikse ved dem. Har de sagt det, eller? Ja. De skal gøre én ting. Ignore pin. Off. DCD. Det kommer ikke til at ske, for alle andre klasses har også deres eksternel på... Eller... Active Medication på GCD. Fuck det dog. Jeg kan ikke lade mit fucking... Jeg kan ikke lade A-kon. Er vi ikke, man skal trække pinden tilbage bagefter også? Jo. Har du rent faktisk fået magasinet i, eller hvad? Ja. Det tror jeg da i hvert fald. Det sidder fast i geværet i hvert fald, så... Jeg ikke... Jeg prøver at trække den tilbage. Han lukkede bare op på de sygeste hack, så fik den i med det samme. Jeg prøver at trække lortet tilbage. Hvad fanden er det der? Er det sådan noget... Okay, nu prøver lige at fjerne hænderne. Kan jeg vide, om den her skal være til siden, og så skal... Nej, så skød magasinet ud igen, jeg fik lige, så skød den så bare ud. Jeg kan ikke trække pinden tilbage. Jo, man kan godt, man skal bare lige finde en god måde. Det er en med at kine smide sit på gulvet. Ja, det tror jeg sgu også. Det var jeg tæt på at gøre der. Holy shit. Ja. Ja. Jeg tror, jeg er våbnet læk. Jeg kan ikke løfte mit våben. Sådan der. Så er jeg ladet mit. Den er pind tilbage. Det er faktisk fucking svært at trække den der pind tilbage. Men jeg har bugget mit våben, tror jeg. Jeg skal jo finde mig at gå i seng. Man, fuck, har I fået det her armor i, mand? Det er snyde tydeligvis. Nå, jeg har ladt min. Prøv lige kigge op ad mig. Det var i hende. Det er, når du skyder dig selv. Det tror jeg sgu også. Men jeg kan godt så kigge fremad, sådan her. Hvordan ved jeg om alt? Jeg synes, jeg mangler et mundstykke i mit gevær. Ja, det er det med gangster, LA style, mand. Ja, med mig. Med en AK. Højeste plan. Yo, what the fuck, man. Hvad fanden ved du om mig? Nej! Ham der er lige foran mig, han dør nu. Det er Jesper. Nej. Det er med whip gun, det der, okay? Kange, jeg sagde ikke i kortet, men... Jeg kom til at trykke på musen. Jeg kom lige til at fucking spytte min magasin ud. Jensen har en chance for at tage sejren. Kenneth er så på det. Du kan bare se Jesper, han står duk. Prøv at få magasinet ind. Jeg tænker lige, vi prøver forfra her. Prøv at lægge geværet ned på... Læg geværet ned på... På bordet. En ved foran tag. Så tager du geværet, den ene hånd, og holder fast på geværet, mens det ligger på bordet. Så skal den næsten lige... Fast med din hand og gun. Nej. Slutter det på jorden? Nå, så er der kun én tilbage. I på hovedet er jeg slippet fandme upload. Update. Ja, det kan du se på streamen. Det var sådan bare dig, Ralle. Sådan der. Nu er den kak.
igen, nu skal jeg lige se. Jeg vil gerne tage alle de der helikopter og sådan noget, der flyver bag mig. Okay. Klar til at dø, Jesper. Ja. Du kan ikke ramme mig alligevel. Det var ikke ramt endnu. Fuck! Du skulle da tage den op på sigt for, mand. Jeg holder dem med den forkerte hånd. Jeg holder dem bare i bunden. Fuck. Er du snart ved at blive tør for skud? Skal du starte den reload, eller hvad? Hvad er det, du laver med den AK der? Jeg prøver lige at få fat i den, men rigtigt. Kom nu. Glem lidt, taber du den. Så. En ægte flot Taliban-kriger. Hvad gik du da så meget over? Hvad siger jeg? Hej hej, hej hej. Nå, hvorfor gider det ikke væk? I en sådan en forhold til, hvor du skyder dem op i luften, så kommer en helikopter crashende ned. Skal vi se, okay, hvor står du hen? Der. Så skal jeg lige rette den lidt. Jeg er klar, jeg skyder på jer alle sammen. Lidt til højre. Der. Jeg vil sige, det her, det vil... Victor, prøv at kigge over mig. Okay, min hånd, den fucker bare helt op. Sådan er. Fucking gangster, man. Yo, man. Hvad ved du mig, man? Den her, den går ud til Garlak. Så er du og vipper med hånden. Hvad fanden laver du derovre? Fuck. Tabte en grøn net og missede han. Din første kill, man. Hey, Kanan. Hvad laver den? Stop med det der! Money will spend. Jeg prøver det her. Det er 15 kroner. Fuck, 6 kroner på det, mand. Ja. Jeg prøver det. Skud! Det fik jeg. Ja, det tager på skud. Jeg ville mui hard get. Jeg stemmer for, inden vi stopper det her, så skal vi lige have en battle royale mere. Nej, jeg kan ikke spille horror. Horror, kan man det? Nej, kun i single player. Okay, det skal jeg lige prøve også. Okay, det går også lige. Ej, vi får da 2 minutter ind. Der er en dame herinde. Prøv lige at kigge på min team. Er det Galak, der er her? Jo. Ja, prøv lige at kigge på den. Kommer tættere og tættere på, jeg ses. Jeg gider ikke. Det var ikke engang 2 minutter. Nej, jeg gik over til hende. Nej, det var et rejland blod med det samme. Hvad er din stream, Kane? Gen.dk. Prøv lige gå ind på. Nope. Skal der ikke noget med at vente til? Jeg er lige bare backpaddle ud af rummet, mand. Det er noget meget værre i mørket. Der skete der noget. I går lige for... Gør hun på noget? Og hun går faktisk mod en, eller? Tag den der lysestage der. Det er det, jeg prøver på.
Åh, jeg tror lige, jeg var vælte, lortet. Går hun ikke mod dig, eller hvad? Når du vælter, jeg lortet. Vi restarter lige. Jeg eneste, synes, der kan se en kæmpe svamp også. Så hun går faktisk tæt på en, der. Hun går stille og roligt. Jeg tror ikke, jeg når det. Nej, nej, nej! Nej! Jeg fucker op der. Hvad skal det med noget? Det ved jeg ikke, men nu prøver jeg på at... Prøv at tage lys og gå ind i det mørke rum. Det er det, jeg prøver på jo. Ja. Jeg har lyst til at gøre det. Nu gør jeg det. Hold da. Skå, okay. Let's go! Nej, det mener jeg ikke det her, vel? Nej! Nej! Hvem? Det er ikke vildt seriøst! Det er ikke vildt seriøst! Inden before hun går. Så skal man... så skal man lave det der pose. Jeg kan ikke lide mit arm op. Mit arm er stok. Sådan der. Jeg har det godt. Det er lang tid, du har, før hun kommer. Hvad skal man, når man har den? Så er den der, ja. Ja, det gør også, men... Jeg er nøgen. Skal man bare forbi ham, eller hvad? Jeg kommer aldrig til at vinde det her lorte puslespil. Nøgen. Det kommer bare ved siden af dig, mand. Jeg tør ikke mere. Ikke. Det er noget i den anden rum. Hvad sker der med den lille fader? Kig på Ken's stream. Hvad sker der for den? Jeg får aldrig fat i dit lorteklods der. Prøv lige at holde øje med en kæle. Jeg skriger. Prøv lige at kigge der. Jeg vil have den ned til rummet lige for, hvor han stod i døren, så de spørger en kæle. Gå ind og ned igen. Kan du ikke lukke døren efter? Kan du ikke finde ud af at tage fat i dem der, eller hvad? Det er balanceret gameplay, jo. Godt, de der lyde der. Hvis du går ned på gulvet, den er godt. Over 3. Og hen. Og ned. Prøv. Er klar. Jeg havde et job. Ikke du fælde den med. Nu er bare lige spille væk. Jeg kan godt, det der irriterer mig, det er musik her, den bliver sådan mere og mere hype-agtig. Som jeg har travlt, men jeg kan ikke rigtig se nogen. Brug højre hånd, ja. Du kan lade crouch, kan du ikke? Nej, nej. To mere. Oh, hun kommer. Jamen, hun bevæger sig ikke, tror jeg. Det tror jeg, hun. Det er bare underligt. Jeg kan se hende nu. Jeg kan heller ikke se... Nå! Når vi snakker om, hun bevæger sig. Står hun lige ved sin alder? Meget tæt på. Kan jeg gå forbi hende? Man kan bede hende ud igen, tror jeg. Man kan bare gå ud af rummet. Jeg kan ikke sige skid, når jeg går ud af rummet. Ja, hun er faktisk hurtig nu. What the fuck? På en måde. Og du kan faktisk bait hende. Held og lykke med det, mand.
bliv ved med at kigge på ham, du skal kigge væk, mand. Det vil jo ikke sige, det vil jo ikke sige skid, altså. Du står på, hun skal hele vejen rundt der, så skal du hele vejen rundt om fjernsynet for hun. Ja. Så det. Så det. Hvad har jeg da lavet af? Hun bevæger sig jo ikke længere, jo. Eller hvad? Eller fordi jeg kan se en skid, så jeg ikke aner om, hvad hun skal. Det er der. Nej! Jeg dør nu. Kom hurtigt nu, eller hvad? Nej. Åh, oh, det var tæt på. Jeg kan ikke se en skid, Så sygt langsomt, men hun bevæger sig der. Tænne, så går jeg i seng nu. Shuck! Rapporterer du så bare i morgen, hvor langt du nåede med den der puzzle? Fuck, jeg fik chok. Åh, hun fangte det der, og ja. Lukkede forfra. Nej, jeg finder på YouTube, hvis I kan se det. Skal vi lige finde det på YouTube her? Jeg kunne fandme se en god shit. Gunik, der nægte. Det er med lang tid, jeg ved det så længere, men... Er det sådan en mega pro til den gang, det der? Ej, prøv at se næste challenge. Det er med en pistol. Hvis jeg skulle lade pistolen der, ikke? Nej, men jeg skal samle pistolen. Og så skal man skyde hende. Okay. Det var fint.